Hej. Jeg møder stadigvæk nogen, som ikke kender Padlet. Jeg har selv brugt det snart et par år i forhold til, når jeg skulle lave undervisning eller køre konferencer. Det er et super smart lille værktøj, når man for eksempel skal lave en brainstorm eller finde på nye emner, arbejdsopgaver eller ja, det er kun fantasien, der sætter grænser. Men forestil dig det på samme måde som en som interaktiv tavle, hvor du for eksempel kan sætte post-its eller ja, billeder, video, alt muligt. Det er gratis og ligger på padlet.com. Jeg har oprettet en profil. Det kræver en oprettelse af profil at bruge det. Det er oprettet, og så det er ganske enkelt at oprette det, så bare klø på. Så siger jeg, når jeg kommer ind, så siger jeg ny Padlet. Så opretter den min nye Padlet, ny væg, eller hvad man nu kalder det. Så er den faktisk oprettet. Så kan jeg gå ind og give den en overskrift. Brainstorm, for eksempel. Og en beskrivelse. Det gør jeg ikke lige nu. Og så er det interessante, at jeg gerne vil dele den her adresse. Jeg kan enten bare dele den her adresse, eller jeg kan gøre den kortere via sådan et URL-shortener tool. Men ellers kan man også gå herned og skrive sit eget. Nu skriver jeg så bare test. Og klikker vælg, det vil sige, at min adresse hedder da.pad.com/Martin H. Jensen/test. Så det er faktisk det, jeg skal sige til mine deltagere, at de skal gå ind på for at skrive noget på den her væg. Så det gør jeg lige nu. Nu tager jeg min mobiltelefon, det kan I ikke se, men det gør jeg rent faktisk. Og så går jeg ind, og jeg skriver da.padlet.com og skråstreg Martin H. Jensen skråstreg test. Så kan jeg se på min mobiltelefon, når jeg kommer ind på væggen, og jeg kan se, der så brainstorm op som overskrift, og så dobbeltklikker jeg ind på den grå side et eller andet sted. Det gør jeg nu på min mobiltelefon, og så får jeg en lille kasse op, hvor jeg kan skrive i en overskrift, der skriver jeg for eksempel Martin, og så skriver jeg ned i feltet nede under et vildt godt eksempel, for eksempel her. Og det trykker jeg bare på sådan. Så kan I se, at det kommer op på væggen her. Og den her kan jeg selvfølgelig lige logge ind, sådan så man har hele væggen her. Og som administrator kan man så rykke rundt på dem her, som alle deltagerne måtte skrive. Og på den måde ligesom kategorisere de forskellige indlæg, der måtte komme. Vildt smart.